dag skal vi... Ja, hyggevideo. Vi har også kommet sammen til den her video. Det er en satisfying video. Slut! Slut! Det er ikke en satisfying video. Vi skal bare have noget sodavand. Hvem skal ikke det? Ikke mig. I dag lav. Fy. Okay. Men i dag der skal vi bare gå rundt i det her kvarter her. Hvor Emil bor. Ja. Mm. Nemlig. Det er også vigtigt. Hvad fanden er også vigtigt? Hvad sker der her? Hvad sker lige der? Det er lidt inde. Skal vi komme afsted, Rolle? Skal vi lige se, hvor jeg bor? Skal vi det? I får... Er vi ved at svare lige? Ja. Nu kommer jeg og spiser jer. Undskyld, lyd, hvis den er lidt dårlig. Ja, lidt. Hvad var det? Det var ham manden. Han vil spise mig. Nu skal I se noget rigtigt sejt. Jeg har en Porsche. 15.000 km i timen. Topfart. Yes, liste, man. Det kan køre, det er 1.000. Ja, yeah, ja. Yeah. Det er jo sådan det. Prøv at se her. Der er noget kaffe inde i det. Ja. Det ser sgu ikke godt ud. Men prøv at komme og se mærket. Det er Porsche. Porsche. Hvor Emil er den nu? Jeg er lige her. Ah! Ingen kan se mig. Jeg er en ninja. Sad moment. Emil, got you. Abby, got you. Skete der noget med min krop. Oh! Jeg er Superman. Det her, det er det, der sker, når du... Ups! Yeah! Sådan er det jo at leve i live. Frømand! Jeg er en frømand! Shout out til Kai Andrea. Jeg vil bare lige sige, at det her det er også meget ærgerligt, men... Superman! Farvel og tak for den her video. Yeah!